Du kender sikkert den gule terning, men kender du noget til arbejdspladsen bag? Danske Spil har været danskernes spilleselskab siden 1948. Vi er bygget på fællesskab. Et fællesskab, som du måske kender fra din lokale forening. Foreningslivet er nemlig fundamentet for, hvorfor Danske Spil eksisterer. Hvert år går vores milliardoverskud tilbage til fællesskabet, og det er noget, vi er stolte af. I Danske Spil sætter vi gennem vores lotterier og sportsspil standarden for det danske spillemarked. Og det kræver, at vi stiller det bedste hold. Dig, der tænker skarpt. Dig, der tænker skævt. Dig, som tænker lidt længere end alle andre. Men mest af alt dig, der tør spille resten af holdet gode. Både på hverdagsholdet, men også på et af de mange andre hold, vi har. Vi stoler på, at du tør stå på mål for dine beslutninger. Uanset om du skal arbejde med marketing, IT eller økonomi. Så er der ikke langt fra idé til handling. Vi er glade for at se et flot CV, men vi tror på, at dit engagement og overskud er vigtigere. At have mod til at gå nye veje er nemlig den eneste måde, hvor Danske Spil kan vinde kampen på et internationalt spillemarked og derved sikre overskud til fællesskabet og hele Danmark.